Hvor helvede er det? Det er lige her. Det går rundt, når du kommer. Så er det derovre til højre. Følg med. Du fører det. Det er du nødt til. Jeg tror ikke, jeg tager stykker. Det er det ikke, fordi det er... Hold kæft, en sky, mand. Det er så mørke skyer, det der. Det er ikke kun kontrast, det der. Det er heller ikke Sankt Hans Bål. Det er ikke en almindelig brand. Det er ikke en almindelig brand.